NG Metal er jo en virksomhed, som er en underleverandør af stålemner til vores kunder. Og det er rigtig mange forskellige typer emner, vi laver. Og derfor har vi også brug for nogle mennesker, som har lyst til at arbejde med materialet stål, og som er gode til håndværket og vil det. Og det er jo dem er der for få af, kan man sige. Så vi vil rigtig gerne være med til at præsentere det for nogle af de helt unge, som måske kan blive grebet af det, og senere måske komme i praktik hos os, og måske endda ønske at få en læreplads hos os. Det har vi set før, men der har faktisk ikke været en mulighed, hvor vi kunne få kontaktet de unge i så ung en alder, som de er her i 7. klasse. Det er en fantastisk mulighed, og vi kan se i dag, at de er jo vildt engagerede og vil rigtig gerne prøve det, vi har med. Og det, vi har med i dag, det er jo nogle svejsesimulatorer, som de unge kan få lov til at prøve. De kan prøve at se, om det her med at svejse, det er noget, der griber dem. Og det kan vi godt se. Det er der faktisk mange, der synes, det er bare cool. Det vil de gerne være med til, og det kunne de måske godt tænke sig at komme tilbage til, når de nu i 8. klasse skal vælge noget praktik. Så det her det er en vigtig mulighed for os, og vi håber virkelig, at det er noget, der bliver gentaget måske næste år. Så er vi med igen.